B93 hyggelige anlæg med en af de store legender fra B93 historik, nemlig Arvid Christensen, som vil fortælle sin historie. Jeg hedder Arvid Christensen, 78 år gammel, fylder 78 her i juli, og blev i 90 ramt af en hjerneblødning, så jeg er lammet i venstre side. Jeg har spillet 203 kampe på B93 første hold, og scoret 85 mål. Arvid blev som sagt ramt af en blodprop, og Arvid fortæller sin historie nu. Det var i, som sagt, i 1990. Dagen før rendte jeg ned i Nørrebrohallen. Jeg mærker intet. Jeg spillede indendørs fodbold, kørte altid på cykel og knoklede rundt og aldrig røg en smøg. Holder vi bankospil over i idrætsforeningen i det gamle by, hvor jeg var formand og havde været det nogle år. Og efter bankospillet går vi hjem til mig med forskellige remedier, vi havde. Vi skulle ligge over i de gamle smyger og flyde til om mandagen. Da vi så skal sige farvel til hinanden, så kan jeg ikke huske mere end, at jeg vågner op på Bispebjerg og tænker, hvad er det her for noget? Så har jeg haft hjerneblødning, og så er jeg lammet i venstre side. Jeg kan ikke røre mig. Hvordan har det været, Arvid, siden da du rød igennem en lang genoptræning? Så lå jeg så 3 måneder på Bispebjerg, uden der skete noget. Først da jeg kom på Hornbæk efter 3 måneder, skete der en hel masse, for der var det ned på Brixen hver dag og træne. Så skete der endelig noget, at jeg kunne komme op og stå. Min følelse og min balance var overhovedet ikke i orden på det tidspunkt, før jeg kom på Hornbæk. Og du var jo en af tre af den store helte. Du har lavet 4 mål i en førsteholdskamp. Det må man sige. Det var 8-0 over i Viborg, hvor Tom Søndergaard han brillerede. Sammen med mig selvfølgelig, når jeg lavede så mange mål, men han var så flink at spille på den korte, når han stod op på bolden, og den dur, den kunne han jo, som andre ikke kunne, ikke? Og du var med til at rykke op i første division med holdet? Ja. Det var flot, men I røg ud igen, kunne ja, jeg forstå? Ja, det gjorde vi da. Vi havde første, anden og tredje division, har jeg prøvet. Og hvad så, Arvid, nu? Hvad er status med dig nu? Hvordan klarer du dig? Jamen, nu klarer jeg mig jo fint, ikke? Altså efter 25 år, hvor man har lært ligesom at forstå, at livet der går ikke i stå, fordi man bliver lammet, men det lever man på en anden måde. Og det må man så lære at acceptere, ikke? Og det har mine børn og omgangskreds også. Blandt andet herovre i 93, hvor jeg kommer hver tirsdag, ikke? Der har de jo taget imod mig, som jeg var før, da jeg blev syg. Plus jeg har haft meget med firmaidere, der gør det. Mærke her. Og der har jeg jo været med i UK for veteraner. Og der er jeg stadigvæk med, når de holder indendørsstævner og sidder og passer dommerbordet over i idrætshuset. Og i Rødovrehallen, når de holder stævner. For de kan altid bruge en frisk ung mand, som de siger. Og du så følger førsteholdets kampe? Ja, det gør jeg. Når de spiller på hjemmebane, så står jeg over på Østerbro Stadion, hvis ikke det regner. Hvis det ikke regner, ja. Så skal vi lige have et bud på, hvordan kommer det til at gå førsteholdet i år? Jeg tror ikke, at de rykker op, det må jeg indrømme. De spillede en brandkamp jo i lørdags. Så hvis de kan forestille mig det, så har de måske en chance med det. Så ryger der nogle spillere igen, så, ja. Så er det sket. Hvad er træernes fremtid på? Kommer vi nogensinde tilbage i Superligaen? Det tror jeg ikke. Det må jeg indrømme, det tror jeg sgu ikke på. Men vi kan rykke i første division, som du ser det? Ja. Det kan det gøre. Når der kommer nogle af de gode spillere, så ryger de jo ikke. Det er vores talentudvikling, som vi siger. Ja, det er vores lod, at vi udvikler spillerne, og så ryger de ud til de store klubber, når de har fået øje på dem. Tværmest er din klub. I hvert fald. Tak for snakken, Arne, ja. Og tak fordi du stillede op til det. Det er bare i orden. Det var jo ordene for en af træernes store helte, Arvid Christensen, som modigt fortalte om sin sygdom og sine problemer, men også viste, at han havde meget forstand på fodbold. Tak fordi I lyttede og kiggede med.